Yes, vi har sætning 12, som vi gerne vil bevise. Og vi skal bevise, at y mærke i lige med b minus a gange y er y, gange, y til t differentieret. Og det gør vi ved at starte med at gøre prøver. Så vi tager y af t og differentierer den, og sætter den lige med y mærke. Og y af t differentieret er c gange minus a gange e opløftet i minus a. Og det ændrer vi lige lidt for at gøre det nemmere for os. Så det her ændrer vi til minus c gange a gange e opløftet i minus a. Yes. Så sætter vi det lige hinanden, så vi siger minus c gange a gange e opløftet i minus a gange c i lige med y mærke, som vi har fået vist er e minus a gange med y. Yes. Og y, den kender vi allerede, som er vores y af t. Og så vi sætter den ind på. Og det bliver så det bliver altså b minus a gange med b delt med a plus c gange med e opløftet i minus a til t. Sådan. Og det vi nu gør er, at vi ganger a ind på hver af de her led. Så det bliver altså til b minus og a går a ud med a, så det vil sige, at det bliver b. Og så bliver det minus a, så det her det bliver til minus c ganget med a ganget med b opløftet i minus a t. Yes. Og så har vi så minus b minus b ud med hinanden. Og til sidst har vi c ganget med a ganget med e opløftet i minus a ganget t, som er lige med minus c ganget a ganget med e opløftet i minus a til t. Yes, så nu har vi gjort prøve og bevist, at y mærke er lige med r y og t differentieret. Yes, vi antager nu, at y er lige med y og t. Og for at bevise det her, så tager vi en hjælpefunktion, som vi kalder z, som er lige med z og t, som er lige med vores y mærke. Og vi differentierer så z og t, og z og t differentierer det her, det her differentieret. Og det vil sige, at b det forsvinder, og y af t det må blive differentieret og blive y mærke på. Vi kan så sætte ind på y's y mærkets plads, kan vi så sætte y mærke, og det bliver så det her, hvilket vi har defineret som z, så vi sætter altså b minus a gange y lignet z, og det bliver så til minus a gange z. Og så ifølge sætning 11 kan vi sige, at z af t er lige med c1 gange med e opløftet i minus a gange med t. Og hvis vi så på z af t's plads sætter det vi har defineret, sagt, og så bliver det det her. Det vi så gør, er, at vi sætter z af t i lige med b minus a gange med y af t. Og det vi så gør, er, at vi sætter lige en parentesen her. Og så plusser vi med a gange t gange y på begge sider. Det må vi gerne. Så det bliver til det her. Altså den her går ud med plus a gange y gange, eller til t. Og kommer her. Boom. Så har vi, så kan vi sige, at c1 gange med e opløftet i at, kan vi minus på begge sider, så de går ud med hinanden, og så kommer det hen på den anden side også, fordi vi skal gøre det begge sider af lighedstegn. Det vi så kan gøre, da vi skal isolere y, fordi det vi skal bevise er det samme som det her, så kan vi sige, at vi dividerer med a, og så kommer det altså til at se sådan noget, fordi vi skal gøre det på begge sider. Det vi skal gøre for at gøre det lidt nemmere for os, det er, at vi rykker e ned
Det må man gerne. Det er i vores potens regneregler, at det er okay, hvis det er gange. Og det vi så har, er at y af t er lige med b delt med a minus c1 delt med a gange med e opløftet i minus a gange t. Og vi definerer nu c1 delt med a som vores c, så det kommer altså til at hedde y t er lige med b delt med a minus c gange med e opløftet i minus a gange t, hvilket er det samme som vi har her. Og dermed har vi bevist det.